Der er kommet helt nyt merch. Hvis du kunne tænke dig noget, så husk at smide ned på linket i beskrivelsen og bestil det, inden det er for sent. Hej sammen, og velkommen til endnu en videokanal. Og i dag, der er det simpelthen en ny video, som er et nyt simulatorspil, som jeg aldrig har spillet før. Det hedder simpelthen Slaying Simulator, jeg er ret sikker på. Og det handler simpelthen om, at vi har et svært, og så, så skal vi bare hukke lidt. Yes, det er simpelthen det, at vi skal simpelthen dræbe en hel masse af de her monstre der her Og det er faktisk et ret fedt spil, og det har været ude i en måned eller to nu Uden jeg rigtig har fundet ud af det, men prøv lige at se her så, dræber, så er der sådan en assassin, ikke? Han, han, han skubber mig ret meget, ikke? men prøv så at se når man dræber ham Prøv at se, så er der sådan nogle der gems, kan I se dem der? Wup, de kom lige, de, de, jeg suger dem lige ind Og præcis lige at se, så fik, jeg, så fik jeg fem gems, og jeg, jeg havde lige dræbt to mennesker Så man får fem gems per, og så kommer man i level kan I se her og, øhm, og så er der forskellige æg, man kan få for 250 timer skal jeg købe et æg her, så er der leaderboards. Det tænker vi slet ikke på lige nu, fordi ja, det, ja, det, det, kan vi nok ikke få. Så er der svær her. Så kan man opgradere. Nu har vi wooden sword. Level 2 svær. Nå, det får man, når man kommer i level 2. Okay, så får man et bedre svær. Det skader 12, står der. Den her, den skader 8. Okay, så, kan man sådan, så kommer man i, okay, der er mange levels. Woop. Hvad var jeg højst, der er jeg højeste 500. Okay, og så er der simpelthen, der er pets. Og hvad er det her? Og det er sådan noget med teleport. Yes, okay. Og så er der et eller andet her. Kan jeg trykke på den her? Det kunne jeg faktisk før Nu kan jeg så ikke trykke på den Okay, det er lidt mærkeligt Nu kan jeg ikke trykke på noget af det Okay, lad os prøve nu Yes, okay, sådan der Så er der flaming aura For 1000 dollars Så kan vi købe en flaming aura Hvordan får man en flaming aura? Eller hvordan får man Jeg mener mere, hvordan får man penge? Fordi det der, det, er det her penge Eller det er gems Eller er penge og gems det samme? Eller hvad? Der er ligesom Der er lige lidt forvirret Kills level gems. Jeg tror, det er det samme, men jeg er ikke helt sikker. Øhm, og så kan man simpelthen også købe nogle forskellige ting her. Og det... Åh, oh, yes. Øh, kan vi lige... Øhm... kan vi lige... Nu kan jeg ikke... Jeg kan ikke zoome, fordi så, så trykker jeg her. Så kan jeg ikke zoome ud af. Og så kan jeg ikke bevæge musen. Lad os lige se. Hvad kan man overhovedet købe her? Man kan købe et pet. Legendary unicorn. Okay, det er lidt dyrt. Så er der VIP. He øh, increase speed, health and get VIP name tag Vil du være speed, den tror jeg rigtig gerne jeg vil have Og så selvfølgelig også få øh, får jeg mere liv og sådan noget Så det er jo altid et plus To gange gems Øh, uh, ja, yeah, to gange XP, iron skin, ekstra okay, der er mange Øh, uh, okay, 4 plus pets, det tænker vi ikke lige, vi gør lige nu open 3 på en gang, nope, skip den der Okay, skip egg animation for 1500 Det må være en lang egg animation <laughs> Okay, lad os lige købe uh, teleport Ja, tak, og så Bliver jeg lige dræbt Ekstra speed, increase walk speed med 8 Ja, det gør vi også, okay, er jeg gammel at blive dræbt herover eller hvad, hvad sker der her Er jeg ved at blive dræbt, okay, iron skin Øhm, uh, increase health med 200 eller 140 Ja, det kan vi også godt lige købe. Jeg tænker lige, at vi kører alle tingene til at starte med her. Double XP, kun 300. Det er heller ikke så dyrt igen. Uh, hvad er der? Den her to gange gems, den kan vi også godt købe. Okay, så tror jeg, vi har købt det hele. Og så er den til her, det vil bare rene gems. Ja, og det har vi ikke tænkt os at gøre. Nope. Okay, nu løber vi rimelig hurtigt her. Det er ret godt. Okay, så lad os prøve at gå herover til en af dem her. Okay, det ser lidt mærkeligt ud. Og han kigger meget ned i jorden. Det her det er bare plejer der hvor man kigger ikke, men så kigger han meget ned i jorden. Er det okay? Okay, lad os prøve at dræbe ham her. Okay, man slår meget langsomt. Lige nu så spam trykker jeg ikke, og der går meget lang tid før man ligesom. Ja, det er lidt irriterende. Men sådan der. Okay, og så burde vi få 10. Jeg ja, fik 10 gems der. Og vi fik også rimelig meget XP. Lad os lige prøve at se, om vi kan level op bare lige hurtigt, og se om vi får et bedre svær efter det her. Kom så. Kom så. Det er meget mærkeligt, den måde han skubber virkelig meget til en. Sådan der. Og Yes, okay, vi mangler at dræbe en mand, når vi har dræbt en mand mere. Så ser det ud som om, at vi simpelthen kommer i level. Kan vi dræbe hinanden egentlig? Det tror jeg lidt, faktisk godt, at vi kan. Yep, det ser sådan ud. Eller er ikke helt sikker. Kan han dræbe mig? Yep, han prøver at dræbe mig. Han prøver her meget at dræbe mig, ham der. Han prøver at dræbe mig. Ah, okay, vi kommer i level 2. Svær. Okay, Claymore. Sådan der. Okay, nu ser vores svær. Okay, sejt ud. Det ser i hvert fald bedre ud. Der er den der, der koster rigtig meget. Okay, så kan man komme ind til næste sted for 5.000 gems. Hallo med dig. Og så skal du lige ned. Yep, og ned. Okay, nu er det kun tre slag. Det er rimelig... Åh, oh, der er en mand derovre. Han vinker til mig. Hallo! Hvad vil du? Okay, quest. Øh, jeg skal dræbe 5 assassins for 250 gems. Det tror jeg, jeg vil sige ja tak til. Det ser ret godt ud. Det er en ret god deal, kan jeg mærke. Yep, en af dem. Okay, så quest er faktisk ret godt i det her spil. Der er også et andet sted derovre, som jeg slet ikke har set. Uh, vi kan lige prøve at dræbe nogle af dem på vejen her, og så kommer vi snart level 3 Får vi et nyt svær i level 3? Det er spørgsmålet. Nej, du skal ikke dræbe mig. Du skal ikke dræbe mig. Nej, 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 nej. Du skal ikke dræbe. mig. skal jeg dig dig måske. Hvad? Skal du ned? Okay, jeg tror han har vundet. Jeg tror han har vundet. Undskyld, undskyld. Okay, okay. Hvad? næste level. Det er level 3, okay. Næste level 3 er næste level. Hvad er det? Åh, oh, det som om der en boss eller eller andet der. Nej, du skal lade være med. At... Du skal lade være med at tage min mænd. Det er min mænd. Bum. Okay, sådan der. Uh, lad os lige smule her hvad er det her. 15.000 koster den her. Er det en mand, jeg kan dræbe ham der? 50 Overlord Og oh, ha! Øh, uh, uh, det må du undskylde Overlord Øhm, uh, yep, det ser ud som om han er level 50 Det er måske det der Nå jo, det tror jeg det er, fordi præcis dem der, de har 1 over sig Prøv at se, han har, et -tal. han har et tal over sig Okay, og han havde et 50 over sig, okay, så han var level 50 Okay, der er en af der, der er level 1.100, eller 1.25 øh, ja, tal, hej 1.021, okay jeg kan ikke sige, hvad level ham der er. Jeg kan bare slå til ham. Du må undskylde, jeg kom til at slå til dig. Det var ikke meningen. Okay, lad os lige prøve at gå herover. Og complete. Yep, så fik vi en hel masse. Og jeg kan gøre det igen. Okay, jeg kan klare den hele tiden. Okay, så det er sådan en uendelig quest -agtig. Okay, så lige nu har vi 350 gems. Øh, hvad kan vi bruge gems til? Vi kan selvfølgelig bruge dem til at købe et pet. Det kan vi. Oh, 250 øh, for et pet derovre. Hvad med det? Oh, 50 for et pet der. 250 for det her pet Og hvor, hvor meget for det her pet 5.000 Okay så kan vi det her pet 250 Purchase en bare Det tror jeg vi har råd til en Yep okay Hvad får vi Vi får en Uncommon bjørn Ja Uncommon bjørn Hvad med dig 3 gange XP 2 gange gems Equip Så Nu har jeg et pet med mig Hvad så Nu burde vi få mere XP Og flere gems tror jeg Sådan der Og så lad os lige prøve at Bum, der, så døde han Lad os se Åh, oh, vi fik Der fik vi 30 gems Okay, det er godt Så vi gik fra 10 gems til 30 gems Så vi får tre gange så meget For den der Det tror jeg også, der stod på den Stod der ikke tre gange? Åh, oh, nej, der stod kun to gange Okay, det ved jeg ikke hvorfor Men vi får i hvert fald rimelig mange gems Det er i hvert fald rigtig godt Okay, så jeg tænker bare At vi lige skal have dræbt ham der Og ham er den sidste Og så kan vi aflevere den igen Og oh, vi er level 4, men Vi kan få et nyt øh, hvad hedder det? Øh, level 4, hvor er det? Ja, jeg er mega forvir der. Orkblad. Og oh, vi har også misset katana. Katana har meget skadet den. Den skadede 18. Og der. Nå, hvad er det, vi slår okay Den er 26. Den her orkblad, jeg har. Hej. Bum. Oh! Han er nu stadigvæk i sit liv på et slag. Oh, Ham der. Han der. Tør jeg ikke angribe. Men ham der. Hvad? Ah? Nu skal du godt nok ned. Da. Nu har jeg fået et nyt svært. Så du skal bare. Så bare Nej, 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 nej. Ikke ham der. Han har et ildsvært muligt. Nikolaj. Og. Oh, han har løbet 44. Han har ikke lyst til at. Nope. Kan vi få? Nope, det bliver nope, okay Så lad os lige dræbe dem her, det er kun to slag, de skal have Og nu er jeg level 5 Og vi kan, vi kan, vi kan afleve den Sådan der, og så lad os lige smutte over og tage den igen øh, Bare sådan så, hverken vi dræber over alligevel helt helt he mange af dem her, så kan vi lige så godt have en quest, hvor vi skal dræbe dem Okay, men Vi er snart level 6, og der får vi endnu et nyt svær, vi får desværre ikke noget nyt svær i level 5 Nope, level 5, nu går der øh, hver andet, så det er sådan Og her er der da hver 4 Og her er der da hver 5, åh det bliver svært, det bliver svært at få et, øh, et svær det vil da svære, svære at få et svært. Nå. Nej, okay. Øhm, hvad med det der? De er level 3, står der en ork af level. Nej, level 5. Okay, der kan også 5.000 gems. Det har jeg ikke rigtig lyst til lige nu. Den er der level 50, Overlord. Den har jeg lyst til at dræbe. Men øh, det lyder bare ret svært ved at sige. Bum. Okay, nu er vi faktisk level 6. Nu kan vi prøve at tage et Bridgens. Bridgens sort. Hvor meget skal det? 35, hvor meget skal den her? 26. Okay, så det er rigtig godt. Men kan vi måske one-shot nu? Åh, det kan vi, vi kan one shot dem jeg ja, tak Mip. Og hvad med dig, halvøj med dig Mip. Og dig Mip. What, vi kan one shot dem her Åh oh, nej, det kunne vi ikke Nå, er det kun Åh, oh, han kunne så også one shot mig Så det er jo ikke særlig godt Okay, så vi kunne faktisk one shot dem her Og vi kan også lige købe nogle flere pets, tænker jeg Purchase 3, kan vi det? Det kan vi ikke, det er jo selvfølgelig Åh uh... oh, nej, ja, så vil, så vil den spørge mig om Har du lyst til at bruge gems til at åbne tre Nej, eller ikke gems, uh, Robux. Okay, jeg ved ikke faktisk ikke, hvor mange pets vi kan have, men vi kan jo købe et gamepad, så vi kan have nogle flere pets. Nu prøver vi bare lige at købe for alle vores gems. Eller er det dumt? Det er måske lidt dumt. Det er jeg lidt usikker på. Lad os lige prøve at se. Uh, pets. Equip. Ja, nu har vi to på. Nu har vi tre på. Nu har vi fire på. Vi kan have fire på i hvert fald. Lad os lige prøve at købe en mere og se, hvor mange pets vi kan have på. Ja. En mere. Og dig kan vi også have dig på. Nej, det kan de ikke. Nej. Okay, vi kan have fire på. Sådan her der er 2-3. 2-3. Og det er alle sammen ens. De er alle sammen ens. Okay, så er det ligegyldigt. Okay, vi kan have fire på i alt. Og hvad så med den her? Vi kunne købe et eller andet øh, her. Så kunne vi købe noget, der hedder øh, Plus 4 Pets for 900. Kan vi få et nej på den? Eventuelt et nej. Tak på den der. Og vent, prøv at se, hvor meget I får. 480 til. 590 Og prøv at se, vi får faktisk også rimelig meget xp Prøv at se level 8 Bum level 9 og vi er næsten level 10 What What Okay det er virkelig sindssygt Lad os lige prøve og bum Sådan der prøv at se nu Level 10 og næsten level what Okay det er faktisk øh, lad os lige se hvad kan vi nu Vi kan have den her survival knife Nu burde vi dræbe den på et slag Yep farvel med dig Og farvel med dig og også dig Og oh, dig der Yep Og oh, dig der Så kan vi lige complete den her quest Vi er level 12 allerede Okay vi kan snart faktisk Jeg tror faktisk snart vi kan komme ind til det næste sted Men vi burde ikke kunne dræbe ham her egentlig Whoop Og oh, kom tilbage Whoop Okay det tror jeg ikke vi kan Han skal Han han, Åh oh, åh oh, åh oh. Jeg tror at måske at han er stærkere end mig Jeg er ikke sikker vel Men nu har vi gjort ham sur Vi har gjort ham sur Løb Men vi er hurtigere end ham tror jeg Vi er hurtigere end ham Det er godt Okay sådan der Så lad os lige aflede den her quest Ja tak Og tage en ny Vi er level 15 Vi kan, vi kan have et nyt Run in, hvor meget skader den her? 50 Den skader 50 Okay, bam, væk med dig Og væk med dig Okay, det her ikke, det er rimelig simpelt Men jeg tror stadig ikke, vi kan øh, dræbe ham der Vi skal måske sælge lidt 50 eller et eller andet Åh, oh, der er et nyt dæk her Hvor meget koster det her ikke? 750 Åh, oh, det er bedre ikke Okay, det kunne vi faktisk godt Eller vi kunne også godt, jeg tænker faktisk, måske det er en bedre idé At spare op til, øh, til at kunne komme ind til det næste sted Det er måske lidt bedre At komme ind til det næste sted Tænker jeg, så kan man måske få flere eller bedre æg, eller det ved jeg ikke. Lad os lige dræbe ham der. Bum. Okay, og så lad os lige tage questen en gang mere. Så når vi har dræbt fem af dem her, tror jeg, at vi faktisk kan komme ind til næste sted. 3, 4 og 5. Og sådan der. 5.000 har vi lige præcis. Bup. Sådan der. Okay. Lad os lige dræbe ham der. Og fem, 5. Okay. Okay, han er lidt sværere. Han er lidt sværere. Han skal have rimelig mange slag Og oh, hvor meget får vi fra den der? Okay, vi får 300 eller andet. Øh uh, lad os se hvad, vi kan få den nyt her Mad Murder Knife 60 Damage, oh vi kan få den nyt pet her 30.000, ja ej okay Okay det er 3 slag tror jeg vi skal have for at ham her dør, ja 3 slag Og det koster nu 25.000 for at komme ind til næste sted Okay det er ret dyrt Men er der også en quest herinde, det ser ud som der også er en quest her Der skal vi vel dræbe 5 orker tror jeg Det giver mening Er det fem orker? 10 orker, okay men der får vi også 1000 gems Okay og det er endnu en boss Der er en boss derovre Lad os lige se Hvad level af han? oh, hvad er det med ham her? 45.000 Hvad level er ham der? 100! Okay Der var måske lige Det kan godt lige vente en lille bitte smule Med at øh, øh, og dræbe ham Det synes jeg også lidt Åh oh, vi, har, vi har 67 kills Det er faktisk ret godt Der er nogen der har 1000 kills Okay det er Ham der der ikke Han er lidt sindssyg ja, ja, han må være på lillebordet Eller et Det er altså Det er for sindssygt det der Okay lad os lige Dræbe et par mennesker her Og så lad os øh, Hvad hedder det øh, Få nogle bedre pets Det tror jeg er en god idé og vi kan jo, Øh, uh, der er en, der hedder 1000 kroner for et nyt pet. Eller var det 3000? Det kan jeg ikke huske. Der er i hvert fald en, der, hedder, der er en, der hedder 750. Åh, oh, jeg tror, vi kan, have, vi kan, få et nyt øh, svær. Jep. Demon. Åh, oh, nej, der. Ice Dragon. Bum. Hvor meget skal den? 95. Bup. Åh, oh, vi kan måske to. Nej, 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 nej. nej. Ham der, han ser god ud. Ham der ser god ud. Nikolaj. Det var ham, der var level 57. Nej. Og. Okay. Ork. Oh, og det er faktisk ret svært det her. Det er ret svært. Nej, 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 du må ikke nægge mig, du må ikke nægge mig Løb, løb Okay, vi skal bare dræbe en mere, en mere Sådan der, så completed vi den Bum, 5.000 gems har vi nu Yes, vi tager lige en mere Okay, jeg tænker at nu, så løber vi altså simpelthen lige over Og Og øhm, kører nogle bedre pets, det er altså det vi gør Vi lover at køre nogle bedre pets øh, nu skal jeg bare finde det bedste sted Her, hvad koster 1.500 Ja, yeah, ved du hvad, det tror jeg faktisk vi gør Det tror jeg er det bedste sted at være, fordi at den fra 750, det, ja, det, er jo, det, er jo, dårligere, tror jeg. Det er jeg ret sikker på. Okay, vi kan i hvert fald købe fire af dem her. Det er det, der er målet. Det er at købe fire af dem, så vi kan skifte alle vores pets ud. Rare, vi fik en rare. Og vi kan faktisk ikke købe, vi kan faktisk ikke købe, øhm, den sidste her. Der mangler vi lige en lille, lille bitte smule. Men det er ikke så svært. Der er der bare lige dig, der lige skal, lige skal ned der. Bum. Og vi tager os lige dig i mellemtiden. Sådan der, nu har vi 2300. Så kan vi smutte over og købe endnu en. Vi kan faktisk købe to mere, men det behøver vi nok ikke Vi skal bare bruge en, så vi har fire Sådan der, og en rare mere Ice bunny Okay, så tager vi dem her Dig der, du kan lige unequip Og unequip Unequip, og de der de giver 3 XP og 2 gems Hvad med dem her? 7, 9 Og den der 6, 8 Polar bear Og ice bunny Okay, det er det virkelig godt, nu har vi fire virkelig gode pet på Hvor hurtigt, hvor hurtigt drejer vi nu? Okay, det er det samme med hvor hurtigt man dræber dem, men lad os lige prøve at se hvor får vi? What? Vi får meget. Vi får virkelig mange gems. Virkelig mange gems. Okay. Det her er det virkelig godt. Bum. Level 34 er vi allerede. Level 34. Åh. Oh, Og oh, Der er en der. Vent. Er det noget werewolf? Undskyld. Hvad? Skulle du ikke være over i din eget bur? Eller hvad er det der nu er? Okay. Han, han løb ud. Han blev sur. Var der nogen der? Kom ind på min. Mit territorie. Bankede i på min dør. Uden at spurgt. Eller. Jeg ved ikke. Eller hvad, hvad, hvad man nu plejer at sige. Okay. Uh, vi kan faktisk efter det der, bum, skal vi aflevere den nu. Så har vi simpelthen over 10.000 gems. Så tager vi den lige en gang mere. 12.000 gems. Vi kunne godt faktisk komme ind til næste sted. Eller vi kunne godt købe os ind til næste sted. Skulle vi det? Hmm. Skulle vi købe os ind til næste sted? Eller spare op, det? Det ved jeg ikke. Øh, kan jeg egentlig få et bedre svært? Det kan vi. Det er 34. Vi kan godt lige høre det vente, til vi får det i level 35. Et, svært, et nyt svært i level 35. Det er altså godt. Okay, det er 34. Nu går det lidt langsommere, kan vi altid se. Det kan vi se, men det går også rimelig hurtigt. Jeg vil, det jeg vil i den her episode, inden vi slutter i hvert fald, det er, at jeg vil gerne prøve at dræbe ham der i Overlord, der level 50. Ikke ham der Werewolf, men ham i den første der, level 50 var han. Så når vi kommer i selv i level 50, så vil jeg gerne lige prøve at se, om vi kan dræbe ham. Complete. Så går vi lige, yes. Okay, så hvis vi nu lige siger Dark Steel Katana. Bum. Den skader 125. Kan jeg dræbe dig på et slag? Nej, det kan jeg ikke, men jeg kan næsten dræbe dig på et slag. Okay, men vil du være? skal vi, skal vi gå ind til næste sted? Ja, hvad du er, vi smutter altså ind til næste sted. Det gør vi. Hvad så her? 70.000. Hvad med dig, Skeleton? Okay. Ja, det tager nogle slag. 2, 3, 4 slag, eller 5 måske. 4 slag tager det. Og der er også en mand med en quest her. løj med dig. Kan jeg... Åh, oh, det kan være, at jeg lige skal sige nej til den der. Sådan der. 10 Skeletons for 2.500. Yes. Og hvad med herinde? Er der en eller anden, der er sur? En eller anden zombie mand? Level 200... Nej, det er Cactus King. Okay, 250. Og hvad, hvad, hvad med den her? 120.000. Og 75.000 for det næste sted Okay Så nu tror jeg ikke vi Åh oh, det han er level 15 ham der Men nu kører vi altså så ikke øh, videre ind Lige for nu i hvert fald Nu skal vi have opgraderet vores pets Noget mere tror jeg Det tror jeg er en god idé Og vi, vi er, har jo næsten øh, 10.000 Åh oh, han skubber meget ham der Hvad mig man ja, Vi har jo rimelig mange øh... Oh Åh vent Vi kan købe en aura tror jeg Vi kan jo købe en af de der aura Vi skal lige hurtigt have dræbt ham her For 1000 stoter Men det må være gems de så taler om ikke? Lightning aura Plus 10 damage Plus 30 damage Lightning aura Sådan der, nu har vi købt en lightning aura Ser den ser vores sværd sej ud? Ja det gør det, prøv at se Prøv at se, kan i se det? Kan i se vores sværd sådan der? Okay, det ser meget sej ud Okay, det skader lige smule mere Det er altid godt Er det så på alle vores sværd? Jeg er ret sikker på Jeg tror det er på alle vores sværd Okay øhm. hvorfor, hvorfor er der sådan et et tal der? Det er lidt irriterende Er det bare fordi jeg kan købe nogle af dem her? Det kan være Øhm, okay, hvad er det næste? Det er level 40, der får vi et nyt svært. Der går lidt lang tid. Der går lidt tid endnu. Men det er også fair nok. Okay, hvad er det næste? Hvad er det næste øhm, hvad hedder det? Pet, vi kan købe, som vi har råd til. Eller som vi sådan snart har råd til, agtigt. Det skal ikke være sådan et, der er dem, der, der koster op, for eksempel ja, 70.000. Eh, det bliver nej tak. Men så skal det være heller ikke være en af de der, der koster 1.000 Måske en af dem koster sådan, Kan vi få en der koster 15.000 Eller sådan noget 30 Okay lidt lavere 1500, måske den her, nej den der guld derovre Det var 750, måske den her Og oh. Er han død? BUP, oh, vi dræbte ham, vent Han havde et liv nej, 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 du må ikke drive mig Hvorfor har han noget med et liv? Vi har lige dræbt ham Han stod bare, han, st han stod bare der Dun! Og chillede med et liv Så, altså jeg Så smutter jeg alene og hugger lithium. om Okay, så vi kan købe det her nu, nu har vi dræbt ham allerede Okay, det var ikke så svært eller det var, det var jo sikkert ret svært. Der var en eller anden, der sikkert havde fået ham ned på et lavt liv, og så kom vi i vejen, og ja, jeg ved ikke helt, og hvorfor. Ja, jeg har mange spørgsmål, men okay. Golem, lad os lige se. Golem her, hvad kan vi bruge Golem til? Hvor går den? 15-17. Der kan de der altså godt lige sige farvel til den der, og farvel til den der polarbær, og så hej til de der to Golems der. Og ja tak. Kan vi egentlig godt dræbe ham nu, eller bliver vi one shottet Lad os bare lige se, om vi bliver one shottet Okay, det gør de ikke engang. Oh. Vent Okay, nu, nu, hjælper ham der også, ikke? Fik vi noget for det? Åh, oh, hvad? Well, det gjorde vi Vi får mega meget for det Han hjælper os også, men prøv lige at se Okay, vi kan nok ikke nok ham helt selv Uden hjælp Det tror jeg ikke, vi kan Men Det er jo en mega god måde Jeg tror, han der nævler, han er med mig Eller jeg tror sådan, han, han vil være min ven Der står også, han er, han er ven med mig, ikke? Eller han, ja Okay Vent, så kan vi bare farme ham her Ah, ah din dumme overlord Ah, nu var det din dumme overlord Yep, og så prøv at se 128.000 oh, Jeg tror han kom til at ramme mig <laughs> Jeg tror Nikolaj kom til at ramme mig, det var nok ikke mening. Okay, men vi har 128.000 Og oh, det er en virkelig god måde det der Hvis der er nogen andre der prøver at angribe ham Så skal man bare selv smutte over Okay, uh, kan, vi få oh, kan vi få En ny bambu katana 155 Okay, og så har vi 128.000 uh, Hvad kan vi bruge dem til 30.000 for den der Eller vi kunne også køber os ind til næste sted Ja Eller 70.000 for den der Hmm Ved du hvad Jeg tror altså vi køber os ind til næste sted Det tror jeg måske er en god idé At købe os ind til næste sted Lad os bare gøre det Bum 53.000 Lad os lige øh, fjerne Og oh, vi kan godt lige Vi kan godt lige dræbe dem her Bare lige Bare lige dræbe dem her Og få vores lille bonus der Nej ved du hvad Det er ligegyldigt Det er mega ligegyldigt Vi får, vi får, vi får stort set ingenting for det her Nu hvor vi tænker Åh oh, det er en noob det er en noob Men hvor meget giver han? Og oh, han giver faktisk rimelig meget Han giver rimelig meget, han er en noob, han er level 30 Det er level 30 noob Hvorfor? Noobs plejer ikke at være level 30 Så er der et skelet derinde Der er level hvad? 15 eller andet, og så er der en noob der er level 30 Men okay, jeg er, level, jeg, er højere, jeg, er højere, jeg er højere end en noob ikke? Så okay Så ham der Nikolaj faktisk Det ser ud som om at han faktisk øh, Vi er ved at ham på en eller anden måde, er vi ikke? Vi er lidt ved at overhelle Eller ikke overhelle ham, men i hvert fald ved at Komme tæt på ham Okay vi skal bruge 150.000 gems for at komme derind. Øhm, um, og hvor meget skal vi bruge for at Sådan der, hvor meget skal vi bruge for den her 140.000, okay Jeg tænker egentlig at vi faktisk køber et bedre pet Bare lige for Ja, for, fordi det er, en, det er nok en god idé, tror jeg 70.000, lad os prøve at købe et 70.000 Gems pet, og se hvad vi får Vi får en Uncommon Fire Dino Øhm, um, her Fire Dino, 45 og 48 Okay, der kan den der Ice i godt smutte hjem med sig 45 og 48 Sådan What? Okay, lad os lige prøve at se, hvor meget vi får for den her ene Hvor meget får vi den her ene Der får vi 27.000, okay, det, var, det er okay Men så lad os prøve at se, når vi dræber en noob her Hvor meget, hvor meget er den her egentlig Det er 120.000 Okay, og den her, det er så 140 Okay, det er en gang stor forskel Okay, lad os lige bruge den her noob, og så se, hvor meget vi får for den Fordi det er, Okay, okay det, er, det er lidt sindssygt Det synes jeg er rimelig sindssygt Okay, et slag mere, og BUM! Hvor meget får vi? Vi har 27.000 og oh, 39.000, okay! Vi er 49 nu! Lad os lige se om de faktisk kan dræbe den her Overlord, det vil jeg ret... Åh, oh, vi kan jo vi kan teleport, kan vi ikke? Jeg tror faktisk godt vi kan teleport Øh, uh, spawn, assassin's lake, assassin's lake, yes Okay, men... Øhm... Oh, vi kan også købe en bedre Bubble Aura Ja, det tror jeg også vi gør, vi køber en Bubble Aura, sådan der Oh nu er Bubble Aura <laughs> svær Okay, der er en Overlord her, halløj! PUP! Okay, kan vi dræbe ham? Uff, uh, kan vi dræbe ham? Den er lidt, den er lidt Åh, uh... oh, det tror jeg godt vi kan Jeg tror jeg vi kan dræbe ham Yes, okay sådan der Hvor meget får vi? 78.000 Okay, lad os prøve at dræbe ham igen Åh, oh, den her, den er ikke god Den her, den er ikke god Den er, den er svær Men jeg tror vi har ham Ved du hvad, jeg tror faktisk vi har ham Og så skal vi nok lige Inden vi angriber mig igennem Skal vi nok lige uh... have noget mere liv Ja, så skal vi lige prøve at dræbe en af ham der Bare for sjov Bare lige dræbe et par stykker af dem her, ikke? Bare lige hurtigt, bare lige Bum, bum, sådan der. Okay øh, Vi smutter lige over hvor er teleport Det er her Over til new planes Fordi prøv lige at se her 140.000 Den kan vi altså købe Vi kunne godt købe os ind Stort set Vi kunne næsten købe os ind til næste sted Men jeg tænker det var være sjovere at købe oh vi fik en legendary Vi fik en legendary evil mouse Okay hvor god er den her 100 og 120.000 Okay Jeg tror lige vi skifter noget med dig Og så siger vi lige den der Equip Sådan der Og så lad os lige prøve at dræbe den her noob Lad os lige prøve at dræbe den her noob Okay Noob er du klar Lad os lige se når det er vi dræbte dem her Hvor meget får vi for dem 6.000 til 31.000 What Okay vi er level 57 Og vi kan få en uh, Ornate Katana Hvor meget skader den 165 Okay Yes det er den her Bum Så lad os da lige dræbe Okay nu går det altså godt Nu går det virkelig virkelig godt vi er level 57, vi er snart ved at overhale ham der Nikolaj Skal vi prøve at se, vi kan overhale Nikolaj Kom så, vi kan overhale ham der Nikolaj da, Kom så, slå hårdere Din dum noob Dum noob Boop. Okay, jeg tænker faktisk, at det bedste er egentlig Vi kan lige dræbe, sådan, så vi har Åh, øhm... oh, vi har 60.000 nu Så vi får en Midnight Blade Yes, Midnight Blade det, man kan ikke rigtig, really, Der er ikke så stor øh, forskel Altså, man, man får ikke så meget mere Vi kan faktisk lige købe Hmm, okay, Star over. 150 plus, men vi kan også købe en år 400 For 150.000 Det tror jeg faktisk, jeg gerne vil For 150.000 kan vi købe en 400 øh, hvad hedder det øh, Damage, okay lad os lige aflevere den der 62, vi laver 62 Lad os lige øh, teleport til As, altså, nej, orks, der Det tror jeg hurtigere, sådan der, så lad os lige smutte over og dræbe den her øh, hvad hedder det, overlord her En hel masse gange, måske kunne vi egentlig godt oh, Nikolaj, hallo med dig, øh, måske kunne vi Egentlig godt dræbe øh, werewolf på et eller andet tidspunkt det kunne faktisk godt være, at vi kunne det Altså, lidt snart, tror jeg måske Vi, vi kan i hvert fald dræbe ham her, ikke? Og det er ikke så svært Bum, sådan der Så får vi 258.000 What? 258.000 Og oh, han var lige, han ramte mig der, ikke? Men, øhm, Sådan der, okay Så lad os lige sige Øh, oh, vi kan faktisk Spartan Spartan øh, og så Hvad er det, vi skal? Vi skal have en af dem her Og så 300.000 Bam Sådan der Okay Lad sige, okay, nu, nu, tror jeg også, vi drejer en ret hurtigt. Det er lidt at tænke ham, det er Nicolai Adder. Jeg tror faktisk måske, vi godt kunne... Jeg kunne jo godt skifte øhm, lobby og være i, fordi lige nu så er vi jo vi jo stort set lige så gode som ham, ikke? Men han er level 77, vi er level, vi er level 69. Men vi er level 72, han er level 77. kom nu, kom nu, kom nu. nu. Oh, han, nej, der, der fik han rimelig meget af den. Der kommer han level 79. Og oh, nu går han. Yes, han går. Hvorfor går du? Hvorfor går han? Nu vinder vi over ham. Hvad er det? Han er level 79, vi er level 74. Vi skal bare lige hurtigt over ham i levels 76 Og han er level 79 Yes Vi er så lige ved at være der Lad os se Kan vi egentlig Vi kan tage en ny aura på øh, Vent efter vi lige har her Sådan der Tager vi en ny aura på For 500.000 Ny Det er den bedste aura Der får vi 800 gange Okay Og Vi er level 80 Han er level 79 Yes Vi har overhældet ham med et level Nu med tre levels Yes mand Nu er vi jo langt bedre end ham og, vi, og han var i rimelig godt level Inden vi startede Okay, og nu kan vi egentlig tage nogle meget bedre Vi kan sætte den her på Shadow Sword, den have 200 Prøv lige at se det her mand Bum, ned med dig Okay, det, var, det var måske også tage den, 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 dårligste på hele, på hele serveren Yes man, hvor er vi gode Okay, lad os lige se Ej, det er måske synd for ham at dræbe dem der Eller dræbe ham, ikke Så jeg tænker faktisk At vi prøver lige at dræbe den her werewolf Åh, oh, det kan vi Ja, det kan vi Vi kan dræbe werewolf Hvor meget får vi for ham? Der får vi Åh, oh. Okay, okay, der dør vi, der dør vi Okay, okay, okay Kan vi lige, whoop Og vi, har, vi har mega lidt liv Og vi regenerer faktisk rimelig hurtigt Vi regenerer rimelig hurtigt Vi kiter ham lige lidt Og så ind for slag Boop Vi har lidt liv Vi har meget lidt liv Vi skal bare lige have et slag mere Og oh, der er en, der ham Okay, så fik vi også What? What? Vi er for meget Og du sindssygt 1,3 millioner Vi kan tage endnu en Okay, vi er, level, vi er level 90 nu, ikke? Og oh, vi har 139 kills Vi kunne faktisk godt vi kan jo godt smule ind til det næste sted New planes Her 150.000 Hvad mener jeg med ikke Vi kan smule ind til det næste sted Vi kan smule ind til det næste ni steder Eller Okay Vi kan smule ind til Nogle flere steder Åh oh, der er nogen der er i højt level her Det er faktisk mega sjovt det her spil Det er virkelig sjovt Jeg tror faktisk at jeg vil slutte episoden af her Og oh, det har været en rimelig lang video Jeg er ret sikker på Jeg er faktisk Nej Rip Okay Eller den har ikke været så lang Men i hvert fald Så tror jeg at jeg vil slutte episoden af her og så fordi, at jeg faktisk synes, at det her det er sådan et sjovt spil Så tror jeg faktisk, at jeg kommer til at uploade en video i morgen igen Med det her spil endnu en gang Så hvis I gerne vil have, at jeg uploader en video i morgen Normalt plejer jeg at uploade hver anden dag Men i den her gang, så tænker jeg faktisk, at jeg uploader en video i morgen Og så igen i overmorgen Og så går det så måske hver anden dag derfra Men jeg tænker bare, det kunne være så sjovt at spille det her en gang til øh, uh, ja, yeah, i morgen direkte, sådan så, at, uh, så vi får meget der. For jeg kan bare godt lide at spille der. Det, det, synes jeg faktisk, jeg er blevet ret hooked på det her. Og så lad os prøve at se, om vi kan komme i meget højere level i morgen, op til level 1000 måske. Hvem ved. Men i hvert fald så vil jeg bare sige tak, fordi I så og med. Hvis I kunne lide må I da mange smide like. Og subscribe til min kanal. Og så er der ikke at sige, end at vi ses til næste video. Ej.